Jeg hedder Jim Madsen, 43 år og gift. Bor i Ishøj. Første gang jeg kom her i kirken, havde jeg mødt en sød pige. Hun spurgte, om jeg ville med i kirken, og jeg tænkte, det er ikke noget for mig. Men jeg prøvede det og blev meget overrasket. Jeg havde en god oplevelse første gang her i kirken, men jeg var meget generet i starten, da jeg kom her. Snakkede jeg ikke rigtig med nogen. Så en super søndag, jeg sidder her i kirken. Det var Gud, som talte til mig. Jeg viste dig vejen, men det er dit valg, om du vil gå den vej. Jeg tænkte lidt over det, og den dag sagde jeg ja til Gud. Og det viste at være den rigtige vej, jeg valgte. Det var en onsdag, sidder her i kirken. Jeg havde ondt i min venstre side. Kom på sygehuset, og lægen siger, du har nyresten. Og næste dag, jeg skulle til CT-scanning, der siger lægen til mig, at stenen passerede. Vidste jeg, at Gud var der for mig. Tak Gud for alt, som Gud har gjort for mig og min familie.